Hvis en virksomhed ønsker at udvikle sin forretning, men ikke kigger på, at folk, deres måde at tænke på, deres måde at være på, ikke at rykke den også, så kan man aldrig rykke forretningen nogen andre steder hen, der hvor den plejer at være. I stedet for at kalde ting for personlig udvikling, så kan vi lige så godt kalde det personlig udpakning. Altså, at der er noget inde i mig allerede, som vil virke. Jeg behøver ikke lave noget om, jeg skal ikke forbedre, jeg skal ikke have en bedre version af mig selv. Jeg skal egentlig opdage den version af mig selv, jeg egentlig er. Bare det at udfordre, hvordan vi tænker hver dag, har en power, som man bliver nødt til at have en erfaring med, før at forstå den. Det er dit arbejde at sige, vil jeg rykkes ud af det sædvanlige tankesæt, for at se, ligger der noget mere potentiale. Når jeg er ansat, så skal jeg spille en rolle. Jeg er castet til at udfylde en rolle, som skal kunne nogle bestemte ting, og den rolle skal udvikles. Vi kan ikke se skoven for bare træer. Altså, der er noget lige foran øjnene, som vi ikke ser. Og grunden til, at vi ikke ser det, det er fordi, at vi ikke er åbne for at se det. Sådan er det også, når man driver en business, at nogle gange så kan man få en idé og tænke, hvorfor jeg ikke tænkt, for det er for længe siden, den ligger jo lige til et højre ben. Og det er egentlig ikke andet end, jeg har ikke været åben for at se det tidligere. Og det er jo virkelig det kapløb, vi alle sammen er med i, der hvem er åben for at se potentialet. En sælger skal generere omsætning. Jamen, hvad en sælger har lært hjemmefra omkring penge, spiller altså ind på, hvordan han eller hun performer på sin arbejdsplads. Så man behøver ikke at sidde og tale om mor og far og økonomisk opdragelse osv. Man kan bare gå ind og kigge på, hvad er dit forhold til penge? Og så bare kigge fremadrettet på det og sige, okay, nu ved vi, hvordan dit forhold er. Hvis man skal være god til at sælge, så skal man lyve, og man skal proppe ting ned i halsen for folk, de ikke vil have. Men det er jo relativt logisk at sige, hvis det er i virkeligheden sådan, jeg tænker om det, så har jeg en udfordring. Og virksomheden kan give mig mere løn, og de kan gøre alt muligt. Mit mindset er udfordringen. I krisestider, som det er lige nu, der er masser af nicher, som står fuldstændig pivåbne, og folk har kompetencerne og ressourcerne til at gribe det, men de ser det ikke. Den ambivalens, vi arbejder i dansk erhvervsliv, der er, vi skal ikke tro, vi er noget samtidig, men vi skal øge resultatet, og det giver ikke mening. Du er bedre end mig til noget, jeg er bedre end dig til noget andet, og vores største udfordring er, at vi fornægter det. Sådan er det altså, venner. Sådan virker verden, og det er vores største udfordring. Det er der, hvor mange andre lande, de overhaler os i den globale konkurrence. Vi tror, det er på pris eller på omstændigheder. Det er det i virkeligheden ikke. Det er på mindset.